Jamen, så kører vi på meterpunkten og nærmer os flyttefirmaet Bryde og Sønder. Bryde Flytning og Logistik. Her ser vi hovedsædet med administrationen, og så kører vi ind her. Og der kan vi se lageret bagved. Og Mikkel kører os lige en tur rundt på pladsen. Og her der kører vi ned forbi, der holder nogle biler, hvor et vekselladskasse, og der er vores containere med flyttepapkasser. Og så drejer vi om i gården ved port 6. Der har vi store trækasser stående. Inde i gården her, der har vi materialcontainere og vores 16 tons truk. Og så kører vi over forbi i vores containerterminal. Det er port 3, og der inde i den terminal er der loftkraner. Der er 320 fods container. Det er en temmelig stor terminal. Hernede bagved, der har vi også forskellige grej. Der er blandt andet vores trailer. Og så kommer vi rundt til port 2 og nummer port 1. Der har vi igen en oplæring af flyttebiler. Så kører vi forbi containerhallen og ind i lifthallen. Der står 1000 lifter. Den første hal er fyldt med et par tusind paller på lagerhotel. Her har vi en lille mandskabsbil, og der er de små biler, så alle flytninger kan gøres, og der får vi lige et glimt bagved af vores flytteelevatorbil. Og det var rundturen ude omkring pladsen hos Bryde og Sønder. Tak for det.